God dag alle sammen, og velkommen til UK DFBA, BFBA Prep, anden episode, eller tredje, hvis jeg ikke husker helt forkert. I sidste fik vi jo bekræftet, at hele skidtet var planlagt. Så nu kan vi faktisk fokusere på det mål, hvilket er dejligt. I denne uge er der ikke sket det super store, så det bliver måske en masse snak om træning, hvilket også er meget fint. Så det kan vi egentlig starte ud med. Der er også lidt nogle nyheder, fordi jeg filmer det midt inde i ugen efter. Så lige nu er det onsdag den 8. Så det er 4 dage siden den sidste træning. Og der er kommet lidt nogle nyheder omkring nogle ting, men det venter jeg lidt med til næste episode. Fordi det passer lidt mere ind i ugen. Så altså den uge, jeg er gang med at filme nu. Haha. Undskyld mig. Så en ting, jeg lige hurtigt kan snakke om, som ikke er super meget med den her, kan sige, den her uge gør, det er, at jeg fik en mail fra UK DFBA. Jeg kan ikke huske, jeg tror, hvis jeg har snakket om, hvilke klasser jeg vil stille op i, og det var junior og bantamweight. Bantamweight værende en vægtklasse minus 68 kilo, den laveste, hashtag scrawny white kid. Men i den mail, der stod der så, at de... Det var noget med, at de havde skrevet, men de havde ikke skrevet, at man ikke kunne stille op i to klasser, men det kunne man så ikke. Så jeg er blevet fjernet fra bantamweight og sat over i kun junior, hvilket er lidt irriterende, synes jeg. Det var også bare specielt, fordi hvis der havde stået, at man kun måtte være i en klasse, fair nok. Men det gjorde der ikke, så jeg tænkte bare, hey, lad mig prøve i begge klasser og se, hvor jeg klarer mig bedst. Mest af alt fordi, som jeg vist også har snakket om, at dem jeg kan komme imod vejer noget mere end jeg gør. Eller det kan det i hvert fald. I juniorklassen er der ikke vægtklasser. Det er bare alder, så det er mellem 18 og 23. Så der er ikke nogen vægtklasser, så folk kan veje mellem 50 og op. Der er ikke nogen vægtklasser. Altså folk kan veje 90 kilo, hvis de er nogle høje mofos og nogle ordentlige big ass motherfuckers. Hvor jeg så står og vejer midt 60'erne. Så kan man så sige... Forhåbentlig kigger det mere på, symmetri og... Hold da kæft, jeg skulle lige hoste, undskyld mig. Symmetri og, hvad fanden det hedder, proportionel. Og det at være proportionel i stedet for, og så conditioning og sådan noget. Men det der så er, når man står på en bodybuilding scene, det er, at uanset hvor meget de kigger på det, så vil man altid se meget mindre ud, og fokus vil altid ligge på personen, der ser lidt større ud. Sådan mere naturligt, fordi de fylder bare mere. Så det er sådan lidt irriterende, men sådan er det. Så nu fokuserer bare på juniorklassen. Det er også meget rart på den anden side, at jeg kun skal stille op i en klasse, og jeg ikke skal fokusere på to forskellige klasser. Jeg ikke skal tænke på, at jeg skal op to gange og vise frivilligheden to gange osv. Så det er vel okay. Men yes, fokus på træning. Det går egentlig fremad, synes jeg. Der er stadig progression i min træning. Mest i isolerende øvelser, fordi det ikke fatigger lige så meget. Compounds går meget langsomt frem, men det vigtigste i den sætning er, at det går fremad. Så der er stadig progression, eller i det mindste en tangering af det, jeg ramte ugen før. Men ja, som vi så på hvad hedder det, curls, der er for eksempel sted en enkelt gentagelse hvert sæt, hvilket er super fint. Nu skiftede jeg lige den her øvelse ud. Jeg snakkede med Morten ugen før, der havde jeg haft cable skull crushers på, men fordi den var lidt akavet, fordi gentagelsen er 6-10, det er forholdsvis tungt. I en kabeløvelse som skull crushers. Så jeg spurgte, om jeg kunne skifte den til dumbbell skull crusher, og det kunne jeg sagtens, for han havde egentlig bare sat den på for at skåne mine albuer, fordi jeg tidligere har haft problemer med den. Med dumbbell skull crusher. Men det synes jeg ikke rigtig, jeg har mere, når jeg bruger, eller når jeg kører med den her, hvad hedder det, teknik, så jeg gik bare tilbage og kørte den i stedet. Så det, og det kørte super fint, så der er også lavet produktion i den her uge for til sidste uge. Så ellers squat, rigtig fint igen. Squat har gået noget bedre end mange af de andre store compounds, som rumænsk dødløft og sted. Der har jeg stort set gennem alle de indtil videre tre mesofaser, jeg har kørt på preppen, kunne stige med 2,5 kilo per uge. Så det er super fint og super lækkert, så der har ikke været det store problem, selvom det i sidste uge har været ret så hårdt. Og de sidste to eller tre, så har der været rig 0, så det har været som heavy stuff. Men ikke eller det, man kan sige stadig, at jeg har kørt med 2,5 kilo stigning, så det har været super fint. Og ikke fordi jeg har startet med en super høj rig i UIT, det har stadig været omkring 2-3 stykker. Så det har stadig været relativt høj intensitet.
at ligge, hvor den skulle være i forhold til, til bibeholdende muskelmasse. Så ja, jeg har også jeg har kørt lidt med en rumænsk dødløft. Gentagelserne hedder vist 6-10, hvis jeg ikke husker helt forkert, på programmet. Så jeg tænkte lidt i første uge, jeg vil prøve nogle rep ranges af. Det er også derfor, der står 4 forskellige kilo. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor jeg gjorde det, for at være helt ærlig. Jeg tænkte bare, jeg havde kørt, jeg tror det var 6-8 gentagelser i de to faser før. Så nu var rep range en lille smule bredere. Så jeg tænkte, lad os se, hvor meget jeg kan få for 10. Jeg startede på 120, så fik jeg, tror det var 9 første uge. Så steg jeg, så fik jeg 8. Og så tænkte jeg, hey, skal vi ikke lave sådan et sådan pyramidesæt-agtigt? Eller så lave alle 4 sæt som en pyramide, hvor jeg gør tungere og tungere op. Jeg har aldrig gjort det før, så jeg er ikke helt sikker på, hvorfor jeg valgte at gøre det. Men hey, det går fremad. Så der steg jeg også en enkelt gentagelse eller to max per uge. Den er også lidt akavet lige nu, men sådan er det. En øvelse, jeg altid har haft svært med, og noget, jeg lidt har haft problemer med under den her prep i mit venstre knæ, det er curl-variationer som special lying seated, som er den, vi har lavet enge, som jeg snakkede om sidste uge, har ikke været et problem. Heldigvis, fordi den er muy caliente, som jeg ikke, så sikkert ikke betyder det, jeg tror det var. Men det er lidt problem, jeg har haft, det er, hver gang jeg bøjer mit knæ, mens jeg har en ekstenderet hofte, som jeg har lige præcis nu. I en lying leg curl for eksempel, eller når jeg står op, så er ens hofte ekstenderet, hvormod man sidder ned sådan ikke. Så det tror jeg, det er der, hvad man kan sige. Man kan sige, her, der er min hofte ikke ekstenderet. Hvis jeg havde ligget mig ned for eksempel, så jeg havde haft helt stiv krop, når jeg havde strækt ben, så min hofte ekstenderet. Og det er der, jeg har haft problemer, så hver gang jeg har bøjet mit ben, eller hvis jeg curlet mit ben tilbage, så har jeg fået sådan et, hvad kan man kalde det, sådan et spænd omkring min patella, som er den knogle, der sidder foran knæet. Så der har jeg fået sådan en lille smerte, hver gang jeg har gjort det, og det har bare været, skal vi bare sige, pisse irriterende. Det har også gjort en lille smule på rumænsk dødløft af en eller anden grund, men mest af alt bare på kødvariationer, og det har bare været virkelig irriterende, specielt under coronaen, hvor vi ikke havde adgang til maskiner, hvor vi skulle lave henholdsvis foam roll, leg curl og hvad fanden var det mere? Altså noget af den stil. Jo, og Nordic hamstring curl. Og de to var bare ikke særlig godt lige præcis i forhold til det problem. Det er heldigvis blevet en lille smule bedre nu, hvor jeg har nu adgang til den siddende, hvor det ikke er et problem. Og kun har lying leg curl en gang om ugen, hvor jeg har fundet lidt et fix. Jeg ved ikke, om jeg kan se, at min teknik var, jeg vil ikke sige sloppy, fordi det er lidt den eneste måde, jeg kan gøre det på, så i min verden er det den eneste måde, jeg kan gøre det på, uden jeg får ondt i knæet. Så kan det godt være, at den måske ikke er lige så kontrolleret, som jeg gerne vil have, at den skulle være, men hvis jeg kan lave øvelsen uden smerte, så tager jeg det, så tager jeg det over, at jeg er lidt mere kontrolleret. Så jeg arbejder lidt rundt om det. Det er stadig en fin øvelse. Jeg kan stadig mærke, at det er baglovet en lille smule i det mindste, men jeg arbejder bare rundt om det, så. Også indtil videre lige præcis i de her to uger, der har de to træninger i anker været en lille smule forskellige, lidt irriterende på en eller anden måde. Men det meste er, fordi der var en speciel benpres, en horizontal benpres, jeg gerne ville køre. Men af en eller anden grund, der har de gjort, så man ikke kan rykke sædet. Det, der var så dejligt ved den, det er, at man kunne få en super stor knævandring på, og super stor fleksion i knæet, hvilket er super godt for, når man skal træne sine forlår. Men det kan man så ikke nu, også fordi mine ben er så kort, så er jeg nødt til, når jeg har brugt den, skulle rykke sædet altså helt frem. Men nu har de sat den sådan stort set hele vejen tilbage, og man kan ikke rykke den. Så jeg kan måske lave noget, der minder om en half squat bevægbane i den, og det er bare, ja, det er ikke særlig optimalt. Så antagelig gerne har valgt at bruge den benpres, som kommer bagefter, hvor I, som I også vil se, jeg virkelig fokuserer på full range of motion, og det er også derfor, der ikke er super mange kilo på. Så skal jeg lige hoste igen. Hold kæft. Som I kan se nu, så er det sådan en, igen en squat press, som I normalt ser mig bruge. Den, der er plate loaded fitness ud, jeg normalt bruger. Men det her, det er en, man kan sige, en gammeldags, men en sådan 45 degree old school benpres. Og den er super fed. Vi har ikke endnu den fitness, jeg træner i, desværre, for den er virkelig god til, at man kan sige, lave en virkelig lang range of motion. Specielt hvis man sætter en skive i ryggen, og så man kan sige, rykker tættere på selve pladen, man har fødderne på, så er der mulighed for at køre endnu længere ned, end jeg faktisk gør her. Den eneste grund til, at jeg går længere ned, er, at jeg ikke kan. Altså, hvis jeg satte den på den, man kan sige,
den dybeste setting, kan man sige det? Det giver ikke så meget mening, men så jeg havde mulighed for at kunne gå så dybt som muligt, men hvis jeg gik dybere, så ramte jeg den. Det irriterede mig, så jeg lod være. De havde ikke nogen, hvad hedder det, madrasser, eller de der, som man strækker ud på, som man kan sige til at ligge oven på pladerne, vi havde i ryggen, selvom vi gerne har gjort det for at få længere range of motion. Det er mest på grund af corona, hvis folk sveder på dem og ikke sprøjter dem af, så er det lidt noget skidt. Så vi valgte bare at gøre det på, direkte på den pude, der nu er i benpressen, men det er også super fint. Så videre til den sidste upper body dag, som starter med seated overhead press. Og her har jeg lavet en lille ændring i forhold til de gange, jeg har set mig lave det i min, både min off-season, men også da vi trænede ud i trampolinbakken. Incline på den her er en lille smule mindre. Ja, en lille smule mindre. Så i stedet for at køre, jeg tror det er 75 grader, så kører jeg 60 grader. Så det er ikke fordi det er en upper chest øvelse lige pludselig. Den er bare en lille smule mindre incline. Og det føles, for hvad jeg har erfaret i hvert fald, utrolig meget bedre, end hvis jeg sidder mere oprejst. Jeg har bedre kontakt til skuldrene, og så føles det bare mere komfortabelt. Så det er helt klart noget, vi fortsætter med kontra at prøve at tvinge mig ind i en position, som er super, man kan sige, oprejst. Super incline. Seated barbell overhead press. Så ellers kører den også fint. Den har heldigvis også kunne stige sådan en 2,5 kilo om ugen-agtigt. Selvom jeg tidligere har haft problemer med at lave fast progression i den, der kommer altid et eller andet tidspunkt med cirka omkring 60 kilo, hvor jeg altid bare stagnerer. Det er også derfor, jeg er blevet stor fan af machine overhead press, fordi der har jeg stort set altid haft mulighed for at lave en anden form for progression for uge til uge, fordi teknikken er lidt smule anderledes. Det er ikke lige så meget en compound, som man bare kan sætte sig i maskinen og bare fucking morsløs, hvilket jeg godt kan lide at gøre nogle gange. Så. Men vi har ikke mere tid i dag. Jeg ved ikke, hvor meget jeg fik snakket om, men fuck it. Vi har fået endnu en episode, så nu er det bare at fortsætte arbejdet, og så ses vi bare i næste uge. Dem der var med, dem der var med, og du ved at jeg holder dem tæt, holder dem tæt, holder dem tæt. Ingen steder uden drengene er med, preacher ligesom Bob Marley. Og du ved, de hopper i den fæld, det er så dem til de dræber sig selv. Og du ved, jeg gør det alligevel, nær med. Dem der var med, og du ved at jeg holder dem tæt, holder dem tæt, holder dem tæt. Ingen steder uden drengene er med, preacher ligesom Bob